altså, det er ikke kun mig i dag. Det er fordi, at vi har været til Halloween, og så er Freja, hun er i bad, fordi at hun har sådan noget falsk. Hun har sådan noget falsk blod her på. Og ja, vi filmer ikke lige Freja, kun lige hendes ansigt. Det kommer her. Freja, der er i bad. Hej. Jeg har så en sleepover i dag, og man kan ikke se Freja. Men vi skal lave en sleepover, og jeg skal sove hos Freja, og der kommer en roomtour, fordi, og vi er hjemme hos hendes farmor og farfar, fordi der bor hun. Så ja, vi ses bare. Hej. Jeg fik noget i øjet. Ja. Det gjorde hun. Bare rolig, jeg slog ind på dit ansigt. Ja, jeg gør til det. Det gjorde sgu nok. Det gør sgu ikke. Man kan ikke se andet end dit ansigt. Er du færdig? Yes, I am. Yes, I am. Right. Okay. Sig lige farvel. Goodbye. Hej. Hej. Vi skal lige til at se noget på Frejs computer. Nogle af vores gamle computer. Ej, what? Hej, hej. Prøv at sang. En sang. Ja, ja, så siger vi det. Okay, men vi, vores ting, det er, at vi sidder på. Nu har vi, været noget at spise. Så ja. Hej. Hej. Nu er vi så til YouTube. Ja, what the fuck. Hej. Det er bare det. Nu har vi filmet en video, og vi har spist, og det havde vi før det. Åh, yeah. Holy. Jeg er svær. Og ja, vi har bare din æsk også. Hvor min Hvis... Giv os nu... Jeg skal lige have se. Giv os 60 subs, baby. Ej, det er nøgnånd. Gør jeg så nu? Ikke rigtigt igen. Gør det. Så kommer der en farmor ind. Altså, kommer der en farmor ind. Det er det kilde? Det er, hvad tager I? Og man kan ikke se fjernsynet fra farmors rumme, vel? Og det er derfor, jeg mener, at farmors rumme er... Nej. Det går rundt og rundt, for det er faktisk farmors rumme. Det går rundt og rundt. Åh, det dufter. Så gang, du skal sende den videre til mor. Og oh, undskyld. Jeg skal hjælpe jer omkring selv her. Nu har vi så landet til film, eller Super Jul. Var i junior, og så lavede en film. Det er sådan en med sådan nogle billeder, den har taget sådan mega langt. Den har nok taget en time at lave. En time, ikke? Ja. Hvad er det? Nå. Men hvad tror du, nu skal vi til at filme en film, tørre blod, som der ikke er en vand at se, eller en gyserserie. Så ja, vi skal lige til at lave en film, så vi ses bare efter, når vi har lavet filmen. Ja. Hej hej. Hej.
Jeg ligger bare her, og Rosa hun er så faldet i søvn. Så det er jo totalt ufabeligt.